Værsgo. Kevin Møller, I vinder med 34-30 i Aalborg. Prøv lige at sætte dine ord på den her håndboldkamp. En intensiv, hårdt kæmpende kamp, hvor altså, ingen af holdene ville give sig, må man jo sige. Det var en herrefight, og stor cadeau til Aalborg håndbold. Jeg synes virkelig, de spiller fornuftigt og velspil, er de virkelig velspillende. Og det er jo det er skønt at se som dansker, at se et dansk hold træde sådan frem på international plan. Ja, fordi vi kender jer og kender jeres styrker, men hvordan ser du det her Aalborg håndboldhold? Altså, synes du, de har taget skridt internationalt? Det synes jeg. Jeg synes, det er klart et af de bedst spillende hold, man har set siden AG København. Det er måske ikke de største spillere, eller største profiler og spillere for spillere, som dengang, men spillemæssigt, så synes jeg, vi er derhenad. Er I på et tidspunkt i kampen i dag, hvor du er bange for, at I måske smider point? Nej, men det ved jeg ikke, om det tænker man ikke rigtig over i kampen siden, når man er inde på banen. Når man sidder på bænken, har man lidt mere tid til at sidde og tænke over det, men det var ikke lige det, der fyldte mest, da man stod inde på banen. Det er jo selvfølgelig klart, at vi kunne få med to på et tidspunkt, og jeg mener faktisk, at de havde muligheden for at komme bagud med en, relocere til en. Der når man da lige hurtigt og tænker, at nu skal man lige tage den er vigtig forhold, eller så er det ikke sådan det store, man tænker over det. Før I kommer til i dag, havde du forventet, at kampen egentlig blev så tæt, som den gjorde? Ja, det havde vi godt vidst. Vi vidste godt fra start af, at det ville blive utroligt svært at spille her. En fyldt gigantium, og som bærer et hold fremad. Ikke? Det så man jo også mod Flensborg, at de måske ikke var helt så forberedt på samme måde. Hvorimod vi kunne se og tage ved lære af Flensborgs fejl, så vidste vi godt, at det ville blive hård fight til det sidste. Aalborg håndbold har jo et mål om, de gerne vil langt i Champions League. Altså, de sætter sig jo mål, kan man sige, i forhold til Champions League også. Hvor langt tror du, der går, før et dansk hold tager det der ekstra skridt, hvor man måske når til kvartfinaler ind i Final Four? Jamen, kvartfinaler var skæren jo i for, hvad er det, 2 år siden nu, eller sådan noget. Og jeg synes ikke, at det er umuligt for Aalborg at nå derhen til kvartfinalerne i hvert fald. Om det så bliver Final Four, det må tiden vise. Det kræver jo sin portion held og godhed samtidig med. Det må tiden vise. Jeg synes i hvert fald ikke, at man skal afskrive dem på nuværende tidspunkt på noget som helst. For jeres eget vedkommende, I har jo vundet Champions League en del gange. I siger jo også hver sæson, vi spiller for at vinde Champions League. Hvordan ser du jeres muligheder i år? Jamen, jeg synes, de er gode som hvert år. Med det spillermateriale, vi har, så kan vi ikke tillade os at sige andet, end at vi vil vinde. Og det er det, vi heller ikke blege for at sige, fordi det er Barcelona, det er en traditionsklub, og det er en af verdens største klubber i håndboldforstand. Så det ville lyde forkert, hvis vi sagde det anderledes.